YouTube, og det er The Legend Gamer 777 her. Og i dag, der har vi seriøst så har vi en gæst med. Han hedder Sander fra min klasse. Hej. Og vi har bare, det er bare sådan en lille intro til, hvad det er, vi kommer til at lave i dag. Og vi kommer til at lave et Minecraft-video, eller så tror jeg kun, det bliver en. Men ja, fordi jeg har nemlig rundet 10 subscribers, og det er super fedt. I må rigtig gerne smide like på den her video, hvis det er, I godt kunne lide den. Ja, jeg ved godt, det er for lidt, men jeg vil seriøst gerne overhale en af mine venner, som er på 17 subscribers. Så I må rigtig gerne smide subscribe, hvis det er, I godt kan lide det. Ja, Sander, han har allerede smidt i subscribers. Nej, han er ikke YouTuber lige nu, men han skal hedde Sander MC's. Og jeg skal nok smide det link ned i beskrivelsen til Sander MC'en, da han får sin YouTube-kanal. Ja, noget GTA 5. Han spiller i hvert fald ikke online, fordi det gider hans PlayStation 4, ikke? Nej, fordi jeg må ikke på det. Nej. Men jeg tænker, at det vil være det for den her video, fordi nu er vi kommet sådan lidt ud i byen. Og vi kan godt se, at vi bor i Høve. Vi bor i Høve. Ja, vi bor i Høve. Og der er allerede en lille by. Ja, en dejlig lille by, som... Hvor er vores borgmester der? Nej. Jeg tror faktisk, er der en borgmester? Ja, vores borgmester. Nej, der er ikke nogen borgmester. Og som sagt, I må rigtig gerne smide et like eller subscribe, hvis I kunne lide det her. Og så vil vi ellers bare sige, reg out for the video. Bye bye YouTube.